toilettet nu. Ja, det bliver dejligt. Får I taget billedet? Det bliver det der. Det er med et par timer. Jeg kan lige starte. Du bliver lidt til at spille med. Ja, først op. Tak. Nå, det var godt. Så kan du komme tilbage. Ah! It makes you keep the ball. Jeg kan få det poster af gymnasisk. Jeg kunne ikke godt leve sådan her. Også fra, at man så næppe bare finde kan vin. Og lækker mad. Du kan godt leve sådan der. Så der er på glypsen bare sådan. Jeg tror ikke, det er rimelig godt surfe den måned. Jo, en uge eller sådan. Jeg vil godt lade tørt tøj nu. Jeg vil gerne hjem. Og 3 dage. 3 days in an apocalypse. How could I go? Vi tager der bare en sort skraldtæk, får du lige over hovedet? 3 days of apocalypse. Og så vi går hun af. Sortbeinen tilbage kommer. Det er bare det der, de suger med. Det er en sort skraldtæk. Ja, snow home! Tilbage så bare væltet ned i sådan en stol og en eller anden underlig bogpræst, som der er nogen, der har fundet slæbt ned lige ud. Hans slips kommer ind i det. Lige nok flår kraven af, for ligesom en symbolik på, han flår den gamle verden, altså. Og så vil han så får sådan en underlig hånd, hvor bliver så får sådan en krog på. Den eneste måde var at stoppe den, var at tage pistol frem, skyde en, der stod oppe ude, og så han faldt ned i en ved kværner. Og så når der synes en, hvor kan du flå på det der video. Ja, det er det efter det. Apocalypse now. Long days and pleasant nights. And may your it be twice, eller may your it be twice as long. Ja, may yours, ja. Thank you, sej. Thank you, sej. Det ved jeg ikke. Det kan være, den ligger et eller andet sted.